Hvad laver han? Jeg tror, han brænder julen af. Han kommer! Løb! Shit, han har set os. Han kommer! Hvad var I? Skynd jer tage i. Tager du to? God aften. Jeg er i nisseboen. Hvem er I? Vi er nisserne. Jeg hedder Blanke. Jeg hedder Brille. Jeg hedder Pynte. Hvad hedder I? Jeg hedder Heidi. Jeg hedder Lykke. Så. Jeg hedder Maja. Hvor er vi? Nissebo. Hvordan fik I os herhen? Vi slæbte op ad trapperne. Hvorfor er vi her egentlig? Fordi vi gerne vil lægge en plan med jer, så vi kan få en jul igen, og så vi kan stoppe ham, Karl. Det lyder som en god idé. Mm. Altså, vi skal først og fremmest finde Camille. Spørg om noget gas. Det hjælper altid. Ja, vi kan gas ham inde på hans toilet. Det gør vi. Og jeg har en, der kan banke noget fornuft ind i den klamme forstanders hoved. Hvis I bare kan skaffe Karl. Det kan vi godt. Altså, vi kan spørge Camille, om han har noget, vi kan bruge. Jeg tror bare, at han var med til det, hvis vi siger, at det er fordi, vi vil have Carl. No. Vi lader bare noget ind, så. Ja, det er godt. God idé. Lad os komme i gang. Yes. Ja. Mm-hmm. Nå, hvad gør vi? Gæt ikke ud, Cardi, så vi må gæste her på en måde. Kan du ikke lade som om, du er køkkenpersonale, og så ringe til ham herudefra? Jo, så kan jeg bare sige, at jeg er Jette, og så kan jeg bare... Så kan vi gå ind og tage det. Ja. Det lyder som en god idé. Vi finder ud af et eller andet. Yes. Held og lykke. Jo, tak. Hvis nu man sådan var lidt for sjov, skulle tage en tier fra et cirkus, til et andet, og man fx ville gøre det. Gas. Hvilken gas vil du så bruge? Til sådan nogle formål der har man opfundet en speciel gas, som hedder hydrofenogen. Jeg kan lige prøve at vise den, hvis I vil se. Ja, selvfølgelig. Det er gassen hydrofenogen, vi har i sådan en beholder her. Den er godt nok stor. Har du den ikke i nogle mindre beholdere? Jo, selvfølgelig har vi det. Vil I se den? Ja. Yes. Det er en mindre beholder, så som jeg selv har bare taget fuldt over. Men så I må selvfølgelig få det her til sælger. Jeg har Ole. Hej, det er Jette fra køkkenpersonalet. Vil du godt lige skynde dig at komme ned til køkkenet? Jeg har brug for din hjælp. Jo, selvfølgelig. Hej, ses der noget. Hvad skal det? Jette har lige brug for hjælp i køkkenet. Okay. Her er den. Jeg har den. Lykkes det? Ja, det gik super. Det er godt. Okay, lad os gå ned til hans kontor. Ja. Jeg tror, han er derinde. Ja. Kom nu. Jeg vil ikke. Det er så fast. Kom her på. Skynd jer, kom herhen! Hvordan gik det? Det gik ikke så godt. Han blev ramt i stedet for. Prøv det her. Det var det, jeg brugte på jer, da jeg fik jer til at sove. Det var genialt.
Hey, Carl. Det lykkedes. Fedt. Lad os få dem væk. Ja. I tager armene, så tager vi benene. Hvad fuck er? Hvad fuck?